Det går sindssygt det der. Hans bagbremse, der virkede ikke sidst. Jeg håber altså, den gør lige nu. Ja. Fordi ellers... Så kommer han aldrig ned. Jo, han gør, men det går hurtigt. Ja, det går stærkt. Hvad styrer der, ikke? Kom så, Ranger! Slip bagbremsen, Jakob. Yeehaw! Hvordan går det? Hårdt. Ja, det er hårdt.